Hej med dig. Velkommen til første afsnit af Nørdehjørnet, hvor du kan få svar på alle dine nørdede tekstilspørgsmål. Mit navn er Eva Engelhardt, og jeg er tekstilformidler. Det første spørgsmål, jeg har fået, det er, hvilket sting, der er det ældste, som jeg ved af. Og ud fra hvad jeg har kunne finde i bøger og på nettet og så videre, så er det forstinget, som er det allerældste, og det er også det allermest simple sting. Det er simpelthen bare op, ned, op, ned. Du kan for eksempel se stinget lige her. Der ligger der 2 rækker forsting på min hætkant. Stinget er fundet hos de gamle egyptere, så det er altså omkring 3000 før vores tidsregning. Og det ældste fund, man har af det her fra Danmark, det er fra bronzealderen, som starter omkring 1700 før vores tidsregning, hvor vi har fundet nogle sammensyede skind i nogle af vores moser. Hvis du godt kunne tænke dig at lære at brodere eller sy forstinget og finde ud af, hvad det kan, så kan du suse over på min YouTube-kanal, hvor der ligger en video om forsting. Hvis du har et spørgsmål, et lille spørgsmål, der kan besvares i sådan en her lille kort video, så skriv det ned i kommentarfeltet, og så skriver jeg det på listen over Nørdehjørne spørgsmål. Indtil vi ses næste gang. Rigtig god fornøjelse og rigtig god